Vi ved alle, hvad det er. Dette er World Trade Centers sammenstyrtning, og dette mener vi er starten på Hollywoods dækning af terrorismen. Igennem denne podcast vil vi fortælle om Hollywoods portrættering af terrorisme gennem filmen Team America. The movie is about an organization, Team America. They are fighting terrorism around the world. Their methods are violent and abusive. The first scene in the movie takes place in Paris, where the team is trying to prevent 4 terrorists from detonating a bomb. Throughout the movie, we follow the team in different missions, trying to prevent terror, often destroying more than they actually save. At a certain point, the team asks an actor to help them fight some terrorists in Cairo. The actor starts helping them, and after some training, they solve the problem in Cairo. In Egypt again, they manage to destroy almost every famous mark, such as the... Shortly after, the terrorists launch an attack on the Panama Canal as revenge for the episode in Cairo, making Kim Jong-il, their supporter, mad. He tells them to wait up for his plan, which is to set up a peace conference in North Korea, while he occupies the leaders of the world by making the Film Actors Guild leader Alec Baldwin speak. He himself will press the detonator to blow off the bombs all over the world. This plan is then ruined by the Team America, and especially by Gary Johnston, who is the actor in the team. He outacts Alec Baldwin on the stage and then wins the crowd of world leaders, and then he manages to stop the timer of the bombs with the timer set on 1 millisecond remaining. The team is together again on this mission after an inside conflict in the team. They succeed, saving the world from Kim Jong-il and gaining their former popularity. Og nu vil vi så gennemgå Hollywood-modellen. Til at starte med har vi et anslag. Team America forhindrer terrorangrebet i Paris, men formår at skabe mere skade end gavn. De smadrer det hele. Det er kort sagt en parodi på en bjørnetjeneste. Nu kommer præsentationen så. Først får vi præsenteret Gary. Vi ser ham performe i Broadway-stykket Everybody Has AIDS. Derefter kommer Spotswood og tager Gary med til Team Americas hovedkvarter. Her møder vi hele holdet. Nu kommer så uddybningen. Spotswood og Intelligence, som er Team Americas supercomputer, fortæller holdet om den kommende terrortrussel. Gary bliver så forberedt på at møde det, der skal finde sted i Cairo. De tager så afsted til Cairo for at stoppe det. Nu kommer Point of No Return. Missionen i Cairo begynder. Gary er nu helt fedtet ind i Team Americas arbejde, og der er nu ingen vej tilbage. Især da teamet bliver opdaget af terroristerne, er der ingen vej tilbage overhovedet. Missionen i Cairo bliver en succes. Men endnu et terrorangreb afslører, at Team America har stået ud i den blå luft. Og til vores terrorbekæmpende venners store forbavselse forekommer nu endnu et terrorangreb nede i Sydamerika imod Panama-kanalen. Eller, som beskrevet i filmen, det falske Amerikas Panama-kanal. Team America bliver nu udsat for et stort pres. Ikke mindst fra Film Actors Guild, FAG, som træder i kraft for at bekæmpe Team America igennem saglige politiske tiltag. Nej, ikke nok med det. Dokumentarfilmsinstruktør Michael Moore beslutter sig også for at sprænge sig selv i luften i deres hovedkontor, og man frygter, at han tager deres leder, Spotswood, med i graven. Nu går Team America ud på et rampage. Man prøver simpelthen at sætte hårdt imod terroristerne, og det ser ud som om, at vores helte rydder sig ud i en direkte dødsmission. Det var så opbygningen. Nu forekommer antiklimakset. I løbet af denne dødsmission befinder Team America sig så i sidste ende i Kim Jong-ils palads, hvor Kim Jong-il har knappen til samtlige masseødelæggelsesvåben. Når han skal til at trykke på denne knap, tror man som seer,
at filmen er ude, at spillet er kørt, og at nu hele jorden vil falde for disse masseødelæggelsesvåben. Det sker dog ikke, for det viser sig, at der er en timer, og at Kim Jong-il blot sætter timeren til 5 minutter ved at trykke på den røde knap. Klimakset begynder derfor atter på ny, og der kommer endnu en smule opbygning. Nu kommer vi så til det næste punkt i vores spændende berettermodel. Vi kommer til antiklimakset. Vores kære helte er inde i Kim Jong-ils store palads, og her finder de så ud af, at han har masseødelæggelsesvåben. Faktisk mere specificeret, han har masseødelæggelsesvåben for enden af en stor rød knap, som man kan trykke på. Hvad sker der? Hvad sker der? Jo, han trykker på knappen, og man tror, det hele springer i luften. Men det gør det ikke. Der er 5 minutters timing på det. Derfor er det et antiklimaks. Vi tror, det hele is going down, men det gør det ikke alligevel. Vi har altså ekstra tid at løbe på, og nu optages opbygningen igen til det ægte klimaks. Nu går det spændende amok. I opbygningen ser vi vores helte blive kastet ud i vilde kampe med samtlige medlemmer af organisationen FAC. Her ser vi for eksempel Samuel Jackson blive få sparket hovedet af, eller vi ser George Clooney blive spist af en panda, eller i filmen en huskat. Nu går det spændende amok. Vores helte bliver kastet ud i vilde kampe med samtlige af medlemmerne fra organisationen FAC. Her ser vi for eksempel Samuel L. Jackson få sparket sit hoved af, eller George Clooney blive spist af en panda. Det er ganske vildt, og det hele arbejder sig op mod de her 5 minutters nedtælling, hvor vi tror, at det hele bliver sprunget i luften. Det er ganske vildt. Nu kommer vi så til klimakset. Gary står over for bomben og skal til at detonere den. Men hvad sker der? Jo, han detonerer den. Det er helt vildt, og vi er helt oppe i det røde felt. Nu er klimakset slut, og filmen begynder langsomt at slappe af. Vi får et normalt blodtryk igen, vi kan koncentrere os, og vi begynder at vende os mod udtoningen. Verden er nu reddet, og Gary hyldes som den bedste skuespiller i hele verden, på grund af sine bestræbelser for at redde verdensfreden. Og Team America kan nu genoptage deres professionelle virke som World Police. Alt ender, som sagt, lykkeligt. Hollywood og behandling af emnet terrorisme. Efter angrebet på World Trade Center i 2001 er antallet af film omhandlende emnet terror eksploderet. Både film omhandlende selve angrebet på de 2 tårne, såsom World Trade Center, Ground Zero osv., men også film omhandlende flykabringer, bombetrusler og kidnapning af præsidenter. Air Force One er et godt eksempel på denne trend. Grundlæggende finder vi, at disse film som oftest anvender den samme form for positionering af roller. Vi har offerrollen, bødlen og medløberen. USA og den vestlige verden optager altid offerrollen i disse film. Bødelrollen bliver besat af russerne, den mellemøstlige verden eller de asiatiske lande. Medløberen er diverse allierede lande. Hvad der er interessant at bemærke er, at det er altid USA, der bliver angrebet udefra af fjender, der vil skade dem, ændre deres politiske struktur eller deres sociale struktur. Det bliver gjort meget klart, hvem der er bøddel og hvem der er offer. I filmen Air Force One bliver Amerikas præsident Harrison Ford angrebet af terrorister ombord på Air Force One. Præsidenten har hele sin familie med ombord, både sin smukke kone og sine bedårende børn. Præsidenten bliver fremstillet som værende en mand, der fortjener alt det gode i verden, og nu står over for denne udfordring at skulle redde sit land fra en udefrakommende fjende. Man har... Hvor meget snakker du? Hvad der er interessant at bemærke er, at det altid er USA, der bliver angrebet udefra af fjender, der vil skade dem, ændre deres politiske struktur eller sociale struktur. Det bliver gjort meget klart, hvem der er bøddel og hvem der er offer. I filmen Air Force One bliver Amerikas præsident Harrison Ford angrebet af terrorister ombord på Air Force One. Præsidenten har hele sin familie med ombord, både sin smukke kone og sine bedårende børn.
Præsidenten bliver fremstillet som værende en mand, der fortjener alt det gode i verden, og nu står over for denne udfordring at skulle redde sit land fra en udefrakommende fjende. Man føler straks empati med hovedpersonen, hvorimod terroristen er fjenden, der skal destrueres. Disse Hollywood-film vægter aldrig terroristernes følelser, tanker og begrundelser for deres handlinger højt. Filmene handler altid om, hvor modbydelig og forkert en tankegang terroristerne besidder. De beretter ikke om, hvordan disse mennesker måske er blevet krænket i deres hjemland af blandt andet Amerika. Hvad vi ej heller ikke ser i Hollywood er kritik af diverse amerikanske beslutninger og handlinger. Hvad der er interessant ved filmen, vi har valgt at arbejde med, er, at denne film kritiserer USA, deres metoder og deres tankegang. Filmen kritiserer især USA's involvering i Mellemøsten og deres indblanding verden over. Verdenspolitiet bliver anvendt i ironiske sammenhænge mange gange gennem filmen. Amerika bliver fremstillet som et land, der har næsen alt for langt fremme, er arrogante og ikke selv ser den skade, de gør. Hvorfor behandler Hollywood så terrorisme på denne måde? Umiddelbart skal man tage notat af, hvor Hollywood ligger, og hvem der ejer og sponsorerer studierne, hvor disse film bliver optaget. Det er åbenlyst, man aldrig vil finansiere kritik af ens egen tankegang. Filmen bliver produceret her, og om noget er verdensomspændende film god markedsføring af Amerika og amerikansk politik. Hele verden ser jo, hvordan amerikanerne formår at redde dagen hver gang. Desuden har USA en forklaring på alt det onde, de gør, og de har i hvert fald også grund til at være, hvis ikke lige så onde, under end terroristerne. For det er jo berettiget efter 9/11. Filmene formår at skabe to akser, den onde og den gode. Den vestlige verden besidder den gode, og alle, der ikke besidder samme mening som amerikanerne, må indgå under aksen fjender. Desuden elsker publikum drama. Vi suger begreber og syndebukker i os. Et eller andet sted fodrer studierne os med, hvad vi vil have. Vi vil være i stand til at skyde skylden på nogen for alt det onde, der sker i verden. Derfor skal filmene besidde en bøddel, vi kan hade som publikum. Filmselskaberne udnytter menneskets evne til at samle sig i flok om én ting, nemlig had og vrede. Omhandlende filmen Team America. Filmen er instrueret af Matt Stone og Trey Parker for Paramount Pictures. Den er produceret i 2004 og indgår under kategorien komedie. I denne film bliver Team America brugt som allegori for USA. Vi hører, at de bliver omtalt som verdenspolitiet, og det samme bliver USA jo i daglig tale i den virkelige verden. Dette verdenspoliti tager som i resuméet rundt i hele verden for at bekæmpe terrorisme. Her ødelægger de så mere end hvad de gør gavn, og det er jo den samme kritik, som gennem årene er blevet rettet mod USA. Kritikken har lyttet på, hvordan man kan forvente, at et land som f.eks. Afghanistan kan stå alene, når USA's tropper trækker sig ud, når de nu gennem et år er blevet systematisk nedbrudt af de amerikanske tropper. Vi ser også, at Team America på ingen måde kan se, hvad det er, de har gjort forkert. De ser dem selv som helte, og på samme måde har vi almindelige borgere en opfattelse af, at USA har selv samme selvsyn som Team America. De ser sig selv som verdensfrelsere, der skal implementere demokrati over hele verden. Filmen er som sagt en komedie bygget op omkring en dukkefilm. Der optræder ingen rigtige mennesker, men kun små dukker. Filmen er klart bygget op omkring det humoristiske, sjove og ironiske. Denne humor er med til at latterliggøre USA's rolle i verden som verdenspoliti. 2 steder i filmen skinner humoren og endnu mere ironien igennem, i Frankrig og Egypten. I Frankrig vil Team America redde Paris fra 4 terrorister med en stor bombe. I sidste ende er Eiffeltårnet smadret, ligesom Triumfbuen og Louvre heller ikke har det særlig godt. Dette understreger det, at USA ofte går ind uden videre eftertanke, laver en masse, de selv synes er godt, for derefter at smutte igen. De synes af sig selv, at deres handlinger redder en masse mennesker, selvom det ofte skader flere end det gavner. Det samme sker i Egypten, hvor Team America igen vil af med et par terrorister, men ender med at smadre Keopspyramiden, Sphinxen og smadre meget kongernes dal. Alt dette er fremstillet i dukkeform, hvor man kan se snorene for dukkerne, hvilket igen latterliggør USA. Der bliver heller ikke lagt skjul på, at dukkerne er ret små, hvilket skinner igennem flere steder. Igen noget man som seer sidder og smiler over, selvom det er et seriøst emne. Det lykkedes altså skaberne af filmen at dreje humor ned over terrorisme i sådan en grad, at man kun kan grine af det, især fordi USA bliver fremstillet så latterligt, som de i filmen gør. Denne humor er altså med til at bringe dette seriøse emne ned på et niveau, vi alle kan forstå og synes er sjovt, men indenunder humoren er der bare gemt denne dybe samfundskritik.
Budskabet og pointen med denne film er at latterliggøre USA og den amerikanske politik. Filmen er bygget op omkring ironi omhandler Amerika og den position, den amerikanske stat selv mener, de har indtaget og har lov til at indtage. Især begrebet verdenspoliti er vægtet højt i filmen. Team America stiller spørgsmålstegn ved, hvordan USA opererer rundt omkring i verden, og de ting, de får lov til at blande sig i. Den stiller spørgsmålstegn ved måden, man behandler andre lande og befolkninger på, og de ting, USA tillader sig selv at gøre. Demokrati er en af de vigtigste værdier i det amerikanske samfund, sammen med frihed og lighed. Disse værdier bliver på mange måder ødelagt af dem selv. De tager rundt i verden og nedbryder samfund og begrænser folks frihed. Dette dog i den gode tro, at de så derefter vil blive demokratiske. Ligheden ødelægger de ved at sige, at det er deres egen værdier og samfundsopbygning, der er den bedste. På samme måde ser vi i filmen, at Team America nedbryder værdier. Disse værdier er her bare skjult i objekter. For eksempel ser vi, at de i Paris smadrer Eiffeltårnet, Triumfbuen og Louvre, hvilket er 3 højt beskattede ting i Frankrig. De ødelægger altså ting, som betyder rigtig meget for det samfund, de skader, og de kan ikke selv se det. De mener, at målet helliger midlet.